Hej løjse folkens, og velkommen til Mr. Forsings YouTube-kanal. Det er mig, som det er der, Mr. Forsing, og vi skal spille noget mere real boxing. Her der er vi simpelthen i gang i den sidste competition i boxing. Den hedder Boxing Legends, og vi har simpelthen 4 kampe ud af 9 allerede. Vi har tabt en enkelt, men så har vi altså også 3 vundne på knockout. Og vi skal til at møde Bruno Castillo her, som har 97% i strength, hvor jeg har 100. Han har 96% i stamina, hvor jeg har 95. Og så har han 99% i speed, hvor jeg kun har 95. Så lad os se, hvordan det går. Det bliver jo lidt spændende. Det er jo en bokser, jeg ikke har prøvet at bokse imod før. Så det bliver spændende at se, hvordan og hvorledes, om han er god til at dodge, eller hvad han er. Men i hvert fald, jeg skulle gerne kunne slå lidt hårdere end ham, og det er jo pisse meget vigtigt. Igen der. Og så dodger han. Der. Nice. Åh, det var. Ah, pis. Den gjorde ondt. Jeg skal lige væk fra ham. Kom nu. Og så dodger han. Wow, han er hurtig. Og igen. Shit. God jabs. Jeg tror, det er jabs, der skal få mig til sejren her, hvis det er. Dammit. Dammit! Nu er jeg træt af, at han bare rammer dig. Jeg tror lige, vi skal blokere lidt. Dammit! Sådan der. God jabs. En god hook. Også. Dammit. Og igen, ja. Sådan der, knockdown. Det betyder, hvis det er sådan, vi kan stå på, hvis vi kan stå på benene, så har vi simpelthen vundet den her runde, håber jeg. Men det er satme godt nok tæt ellers. Men det er nogle gode jabs, jeg laver. Jeg kan godt mærke, at jeg slår lidt hårdere end ham, må man godt nok sige. Lad os se, hvor meget han kommer op her. Dammit. Han nåede simpelthen lige at komme op. Dammit. Okay, lad os se, hvordan runden gik her. 29-22, så i statistikken, så skulle jeg sådan set vinde, men vi ved jo godt, at det er dommerne dernede, der sidder og tæller sammen, og de kan have en meget kreativ matematikform. Men lad os nu se, hvordan det går. Dammit. God hook. God jab. Sådan der, og så er han simpelthen nede. God jabs, en god hook, og så er vi simpelthen bare i gang. Lad os se, hvordan han, om han kan komme op igen her. Det bliver spændende. Han nåede simpelthen op. Sådan der, og så en left hook, så skulle han gerne ikke rejse op igen. Lad os se her. Boom. Og bum, så er han nede. Så må han godt lade være med at rejse sig op igen. Det gør han simpelthen. Hold kæft, mand. Bum! Venstre hook endnu en gang. Bliv så liggende den her gang, Bruno. Du kan ikke holde til mere. Virkelig farlig left hook, jeg render rundt med, må jeg godt nok indrømme. 5, 6, 7, 8, 9. Han bliver simpelthen på benene. Boom, en uppercut efter simpelthen at dodge. Perfekt bokset her. Hold da helt op. Nej, hvor den bare sidder. Lige hvor den skal, og så er han altså at finde ned brædderne endnu en gang. Og så faldt han simpelthen ned. Sådan der. Så skulle vi gerne være og finde en finaleplads, hvis det ikke går helt galt. The winner is Ethan Cartwright. Oh yeah. Sådan der. You can set up key bindings to your liking in the options menu. Ja, man.
1800 coins og 84% lavt. Vi er simpelthen ikke at finde i i finalerne endnu, men vi mangler selvfølgelig også at boxe mod Ian Woolrich, og så må det være Jarvis Mayo. Men lad os lige gå ind i og købe nogle ting her. Se, hvis vi køber sådan her, og vi kan kun købe en, så bare i orden. Bye. Og hvornår kan vi træne igen? Det kan jeg måske slet ikke. Jo, der. Det kan jeg efter næste fight, så skal vi ikke bare se at få den overstået. Vi skal ind i karriere, Boxing Legends, Ian Woolrich. Og igen, han er lidt bedre end mig i stamina og speed, men i strength, der er jeg overline på 100%. Lad os se, hvordan det kommer til at gå. Boom. Start and win a clinch minigame to earn. Ja, det var rigtig nok. 47 sejre, 4 uafgjorte og 2 tabte simpelthen, siger min karriere lige nu. Og 41 knockout sejre simpelthen, det er... Det er en virkelig lovende karriere, han har stablet på benene her, Ethan Cartwright. Dammit. Dammit. Igen. Ej, hvor er træls, han dodger så meget. Dammit! Sådan der. Dammit! Ej, ellers en nice left hook. Der. Der, ej! Og der, god jabs, wow. Han har godt nok fået nogle slået slag ind nu. Ej, nej. Ah, dammit. Sådan der. Uha, en meget tæt runde. Er du sindssyg? 24 og 21 slag landet. Jeg kastede 45 slag, han kastede 42. Wow, det er spændende at se, hvad dommerne får ud af den i hvert fald. Men lad os lige se, hvordan staminaen den ser ud. Ja, vi fører lidt. En lille smule, må man sige. Sådan der. God jabs. Ah, dammit. Oh, det er godt. Og så lige lidt jabs. Sådan der, knockdown på jabs i anden runde. Det er fandme i orden. Så skulle den sejr gerne være at finde i hus i hvert fald her i anden runde. Jeg er lidt i tvivl om, hvad dommerne kunne finde på at gøre ved første runde. Men i hvert fald en knockdown, det er rigtig godt. Og han ser ud til at struggle lidt med at komme op. Lad os se, om vi kan følge op på det gode boksning her. I hvert fald gode hooks. Uppercuts. Der. Der. Ej. Dammit. Nu får han bare hits. Må han ikke. Hold nu op. Sådan der. 2 left hooks. Imens han simpelthen bare fokuserer på at få mig ned med nakken, så... glemmer han skulle lige at holde paraderne helt op, og bum, en left hook, den er bare lige hvor den skal være. Lige skabet. Sådan. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ej. Ej, og så lyder dong dong. 18 og 18 simpelthen, men jeg skulle gerne vinde den her, fordi han var altså ned og ligge. Så lad os se, om vi kan fortsætte. Det kunne være nice. Nej, han er god til at dodge, må man sige. Those were good shots.
Gode combinations. Ej, dammit. Dammit. Ah, dammit. Au, det er godt. Jab, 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 jab. De er ved med jab. Igennem paraderne der. Sådan der. Boom. Så jabber vi ham simpelthen bare ned på gulvet endnu en gang. Og lad os se, om han kan, om han kan komme op igen. Det kunne han. Hov, det gælder bare om at fortsætte nu. Ej, det bliver simpelthen afgjort på point. Lad os se, det bliver virkelig spændende det her. Ethan Cartwright, kom nu. Ja, man. Sådan, unanimous decision. Lad os se, hvad dommerne de fik kampen til. 10-10. 10-9 og 10-10. Altså, de var meget enige om, at det var... altså, to af dem, de var enige om, at det var uafgjort i første runde. Men de to andre runder, der var der ingen tvivl. Men det var også på grund af, at vi fik knockdowns i de her to. Men i hvert fald 30 point mod 24. Og 30 og 23. Wow. Shit, mand. Så det giver så igen 1800 coins. Jeps, og 88%. Super. Gym. Så kan vi simpelthen lige nå at lave lidt træning også. Men det tror jeg, vi venter med til næste episode. Fordi vi begynder altså nærme os seriens afslutning. Fordi vi er jo sådan set snart færdige med... med det her, ting her. Åh, vi kan også kun 1800. I hvert fald 96, sådan der. Men du skal i hvert fald have tusind tak, fordi du gider at se med. Der er simpelthen tre kampe i alt tilbage nu. Plus en træningssæson, eller session. Så ja, jeg vil sige, jeg håber, du ser med næste gang. Så indtil næste gang, folkens. Hej, hej.